til træning, så er det en god idé at sikre, at det sted, du henvender dig, anvender professionelle kartoudstyr, og at de instruktører, der er til stede, har den nødvendige uddannelse. Hvis karto findes, arbejder der kun universitetscertificerede instruktører, og vi anvender kun professionelle udstyr, der kan monitorere dit tryk. Vi kan forklare om alle kartotræningens fantastiske egenskaber og positive virkning på kroppen, men du vil først rigtig forstå det, når du selv har prøvet det på din egen krop. Book en prøvesession i dag på kartofitness.dk.